Jeg skal vise via induktion, at følgende sætning om de ulige naturlige tal gælder for alle hele positive tal. Og det gør jeg ved at vise et eksempel. Så hvis vi siger, at n er lige med 5 for eksempel, så kan jeg sætte n, eller 5 ind i stedet for på n's plads herover. Jeg siger 2 gange 5 minus 1, og det giver så 9. Og så siger jeg, og så skal jeg tage alle ulige tal op til 9, eller jo op til 9 på den venstre side. Så siger jeg 1 plus 3 plus 5 plus 7, og det giver så 16. Og så skal jeg så pludselig de her to tal sammen, fordi der står et plus her, så jeg skal plusse den her sammen og den her sammen. Så jeg siger 16 plus 9, det giver så 25. Og så har jeg så mit n i, og det skal give n i anden. Så hvis jeg sætter 5 ind i stedet på andens plads, som vi også gjorde herover, så siger jeg n i anden, 5 i anden er lige med 25. Og så har jeg både 25 på den ene side af lighedstegnet, som var det her hernede, og 25 på den anden side af lighedstegnet, som var det her 5 i anden. Så 25 er lige med 25. Nu skal jeg vise, at sætningen gælder for n er lige med 1. Når vi sætter n til at være lige med 1, så gør vi det, som vi gjorde herover, hvor vi sætter n, eller siger 2 gange 1, fordi vi har n til at være lige med 1, siger 2 gange 1, og så minus det med 1. Og så herover siger vi 1 i anden, og det giver så 1 på begge sider. Så det har vi lige bevist, at sætningen gælder for det. Og nu vil jeg så bevise, at sætningen også gælder for n plus 1. Så jeg vil skrive præcis samme, som det står herover. 1 plus 3 plus 5. Alle de ulige tal op til n 2n minus 1, og så plus 2 gange n plus 1 minus 1. Og det skal så give lige med n plus 1, vi vil sætte plus 1 på herover i anden. Så det her, det skal give det. Og vi ved, at det her, alt det her, der står her, det er lige med n i anden. Det regner vi ud herover. Så jeg vil bare skrive det her som n i anden. Og så vil jeg sætte det her led på her. Så jeg n i anden plus 2 gange n plus 1 minus 1. Og det er det samme som n plus 1 i anden. Og så nu vil jeg så forkorte den herover, der er jeg så ganger totallet ind i parentesen her, så siger jeg 2n, og så siger jeg 2 gange 1, som så er 2, så siger jeg n i anden plus n i anden plus 2n, og så plus 2 minus 1, som der står herover. Og så vil jeg bruge kvadratsætningen herover, hvor der er et kvadratsætning, så siger jeg, at jeg kan lave det her om til n i anden plus 1 i anden, og så kan jeg så skrive plus 2n. Og nu vil jeg bare regne det her sammen, så der står n i anden plus 2n plus, og så 2 minus 1, det er 1, så der var 1 er lige med n i anden plus 1 i anden plus 2n. Og så har jeg bevist, at sætningen også gælder for n plus 1.